Jamen, jeg hedder Maria, og jeg er 25 år og er homoseksuel. Hvornår sprang du ud? Det gjorde jeg, da jeg var 21, tror jeg. Hvordan reagerede din familie og dine nærmeste, da du fortalte dem, du var homoseksuel? De tog det rigtig fint. Altså, de var meget sådan, det vidste vi godt. Ja, så det kom ikke som nogen overraskelse. Synes du, der kan være ulemper ved at være homoseksuel? Nej, jeg synes faktisk tit, at man bliver sådan lidt mere eksotisk. Ja. Lidt mere populær, eller sådan. Ja. Folk kan godt synes, det er lidt nice. Ja. Omvendt effekt. Det er ikke på den måde, at jeg føler, at der er nogle ulemper. Ja. Er du stolt over den måde, Danmark har udviklet sig på i forhold til homoseksuelles rettigheder? Ja, det synes jeg. Det går meget godt. Ja. Det kunne godt stadig blive bedre. Ja. Hvad synes du, Danmark kunne gøre bedre? Altså for den enkelte homoseksuelle og sådan noget? Jeg tror, Danmark kunne godt gøre livet bedre, både for heteroseksuelle og homoseksuelle. Ja. Altså åbne op for, at der er sådan, at du kan være sådan på alle måder, uanset hvilken seksualitet du har. Altså, at du godt kan have en maskulin opførsel som pige, uden nødvendigvis at være homoseksuel eller omvendt. Altså sådan, at der er mange måder at være menneske på, ikke? Jo. Den måde kunne man godt blive bedre til at kigge på det. Ja. Oplever du ofte diskrimination, hvis jeg ved? Nej. Har du godt oplevet det? Ikke rigtigt. Nej. Det synes jeg ikke. Altså måske en lille mikrosmule i byen, hvis sådan nogle fulde mennesker, der er sådan, hvad er I kæreste? Eller? Det synes jeg ikke, og det er ikke noget, jeg sådan har taget som diskriminerende. Nej. Har du nogensinde været til Gay Pride? Ja, det har jeg været 2-3 gange, tror jeg. Synes du, det er vigtigt med en Gay Pride? Ja, det synes jeg. Altså, det synes jeg også godt, det kunne være større. Ja. Det er sådan lidt lille i Aarhus. Synes du, man skal gå op i, at homoseksuelle har det så godt? Ja, det synes jeg. Altså, jeg ved, at der stadigvæk er undersøgelser, der viser, at der er større selvmordsprocent, altså folk, der begår selvmord, som er homoseksuelle, end der er heteroseksuelle. Ja. Det ved man altså på den måde ved man stadigvæk, at at det er stadigvæk svært. Så det synes jeg, man skal tage hånd om. Altså, man kan altid gøre det bedre. Ja. Synes du, det er nødvendigt, at homoseksuelle har deres egen bar? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er vigtigt, at man ligesom kan... Altså, der er jo på den ene på den anden side, altså, fordi man kan godt sige, hvorfor skal det ikke bare være sådan, at alle kan gå hen og være, som man er alle steder. Men jeg tror, problemet er, at vi er ikke der endnu i vores samfund, at du bare er homo, og så er det sådan, det er, og så kan du godt rende ind i andre. Altså jeg tror bare stadigvæk, det er vigtigt, at der er et sted, hvor du sådan kan vide, men der er altså andre homoseksuelle, ligesom, og der bliver jeg mødt. Ja. Med folk ligesom dig selv. Det er sådan, Ja. Hvad synes du om, at homoseksuelle par kun kan adoptere børn med særlige behov? Ja, det er noget lort. Ja. Det er ikke godt. Nej. Jeg har godt hørt om det. Det synes jeg bare, det er grotesk. Ja, det synes jeg ikke er godt nok. Altså, det skal være sådan, at du kan adoptere på lige fod med alle andre almindelige heteroseksuelle adoptivforældre. Det synes jeg, det skal være det samme. Ja. Du bliver ikke dårligere forældre af at være homoseksuel, eller bedre forældre af ikke at være det. Nej. Det handler ikke om din seksualitet.